velkommen til Dels første podcast. Og det starter med Stolaris. Jeg får idéen af programmerne. Men vi vil så starte nu af Del, sådan at vores fans skal finde ud af, hvad laver vi egentlig her på tiden. Vi starter jo her på Stolaris med at købe muskelin på McDonald's. Det kan Ramos Givsvand har købt. Du kan tage, hvad du har købt, Ramos. Og her ser vi så lidt cheeseburger, og så en dejlig cola her. Hvad? Husk lige at købe noget til mig. Hvad? Kræfter, evnesvage mongoler, mand. Talentløse lortegøjler. Ja. Nu kommer Ytting med hans mad. Han har også købt en... Nej, det er til Thor. Fandme så ulækker jeg fandme ikke. Jeg skal bare have nogle cheeseburger. Og så faktisk, mens vi ser kameraet, så kan vi så tage en ting frem. Hvad har jeg i min kamerataske? Jeg var sgu... Der har vi sgu en mand for Risk. Og Han må fandme være dygtig. ja, han må fandme være dygtig. Han er i Australien. Han er i Australien. Og det tror jeg måske, vi skal spørge Thor om lidt senere på det her. Hvor vi har ham ikke? Nej, vi har ham ikke. Men jeg tror, vi rapporterer videre for senere. Nu optager vi igen. Og nu pakker vi. Så har vi løberygsækken med hoppebold. Og hvad er det, du pakker ned der, Ramos? Jeg pakker mine vandrestøvler ned, fordi nu har vi jo skiftet til løbesko i stedet for. Løbesko? Salomon løbesko. Hvad med den varme trøje, Rasmus? Hvad med den varme? Ja. Hvad med uniformen, Thor? Nej. Der bliver der fandme pakke deres stumper. Ja, rolle. Vi vender tilbage senere. Til det her Shotdown Release Bot. Og vi har fået piller. Vi sidder og venter på, at vi skal afsted til et eller andet. Men det er rimelig... ikke så vildt indtil videre. Vi skal snart til en vildere fest. Lad du hoppe bolden! Ja, nu er vi så i tog, og det er reserveret til Sverigsløbet. Og det skal køres til København. Til Østerport. Nej, det er jo ikke sikkert, vel? altså det står der. Det står der. Der står Østerport, men jeg ved ikke, og det er rimelig fint, der står, det er hele vognen er reserveret. Så kan man med en kode. Det går ikke særlig godt. Vi mangler koder, men Thor Ramos er på jagt efter nogle sidste bogstaver. Vi mangler for eksempel et D og et F og et G. Det er så stadig godt mod. Vi er jo ikke kommet særlig langt ind i løbet. Vi er jo ikke trætte. Kun Thor, der skider. Nå. Så er vi nået frem til after party. Yes, og jeg er det skole. Vi er ikke så hurtigt. Vi er ikke særlig hurtigt. Så er det sige, vi vender tilbage senere. Ja, jeg tror også, vi skal vende tilbage. Så er vi den noget løb. Det er god stil, drenge. Ja, vi vender med djævlen til aften, ikke også, drenge? For satan. Nå. Ja, nu er vi Bil! Vi er lige kommet væk fra Kreabossen. Og vi har fået en flot hue. Kan vi lige se huen? Ja. Ej, jeg er 7 cm lige der på siden. Det var en hård ting. Det går helt ondt. Og stjernen her. Stjernen. Det er mig, Jens. Det er tungt. Og vi skal lige herop. Der. Og vi er der nu. Ja. Det er pis godt. Det er mega vildt. 108. Eller undskyld. Ja, vi kan så se på klokken, at klokken den er 41 minutter over 9. Det vil sige, at vi har taget døgner med 2 timer. Og det vil sige, at sidste post der sov Jones og Ramos, de eneste der har sovet. Så de har sovet en halv time, 3 kvarter. Og Ramos har slået fingeren. Ramos, vi skal lige se fingeren. Og så har jeg lavet sådan en skin, eller jeg har ikke lavet den, jeg har fået sådan en skin. Og så har vi lige, fordi jeg havde fået totalt meget, og så har vi skulle vi få Ramos med her skinnen. Og så fordi så blev han lige lappet sammen af Jens. Yes. Ellers er det gået fint nok på løbet. Vi har fået en ekstra post, som kun de hardcore ones har fået. Så det er rimelig vildt. Ja, vi er nemlig rimelig vilde. Nå, men Jones er lidt ondt i ben. Den er tilbage senere. Vi vender tilbage senere.
Så er vi så færdige med løbet, og vi er så kommet på McDonald's. Som se, og vi har fået os nogle pils. Det er sådan noget. Rimelig over vin. Fint nu på mig. Fint på mig. Ja. Det er altså, vi har gået, hvor langt har vi gået? 60 km. 80 km har vi gået. Det var rimelig hårdt, og det var en god tur. Vi kom på en skål. Så jeg kan måske sige, at det er på mange måder en lidt... Vi har fået en 9. plads i 18 plus. Det er lidt halvskud. Men vi må til revanche til næste år. Ja, så fik forråbet med jo en 8. plads. Ja, det er jo noget, der imponerer. I 14-17 års kategorien. Ja, skal vi lige nå at tilføje. Vi fik over 180 point. Det var hyggeligt, og jeg følger mere med ind på siden. Hold da op, hey! Goddag, mit navn er Søren Hansen, og jeg er helt tosset med sådan nogle farvede solbriller.